Headshot på Gunner. Ja, det var der fik ham. Ja, jeg fik et headshot på ham. Jeg fik nakket ham en gang, men jeg fik nok ikke headshot ham. Så er Nå, Michael Flower. Michael er ikke anti-tank. Jeg nakker bare turret. Ja, det er også godt, fordi så kan de ikke nakke os. Går efter den engine. Så er han er svært ved at styre. Den var min turret. Ja, den er nu. Ja, det er bagerste. Ja, jeg fik ham. We are losing objective butter. Jeg prøver at skyde ham ud. Så du tager min anti-air-gun. Nej, jeg er jo selvfølgelig sej. Jeg skyder ham med sniper. Han er nede. Min... We have lost Fuck, der er objective Magnus. butter. Min... Hvor meget liv har sådan en turret? Ah, dem foran, det kan de nok nakke med. Begge turrets nede. Begge engines nede. Så er der kun dem ud til siden, de to af dem. Kan man også skyde dem? Nej. Men den er næsten ude. Jeg elsker lyden af den her fucking anti-air-gun. Det er så fedt, mand. Den er bare led at høre på, mand. Hvorfor fik jeg ikke points for det? Skulle du mig, der skød lortet ned, mand? Men nu var den rigtig helt meget. Okay. Kunne jeg skade mig selv med den der? Oh shit, Michael! Oh shit. What have you done? Losing objective butter. Optaget.